Så du har ikke andet i hovedet end sex hele tiden? Og jeg beder om vand potplanteren for en såpik. Pusher her. Fuldstændig proppet med sextanker. Hej, din lækker røv. Må holde op med at tale til min bagdel, som om jeg er et kæledyr. Lillebibia bliver da forvirret. Hun tager hele hånden ind i munden sådan her, og hun tror, jeg ikke ser det. Men hun kommer. Hun kommer det ind, men hun kommer hårdt. Det må også være svært, når nu han er så stor, Peter, og du er så bitte. Og hvordan han sådan overhovedet kan nå ind? Måske I kunne tale bare en lille smule højere. Jeg tror, der sidder nede i bord 5, der ikke kan høre, hvad I siger. Bip. Det her, det gider vi kraftigt ikke mere. Vi lever et tomt og fisløst liv. Lad os blive skilt. Du får nogle kontanter i hånden, og så slipper vi for det der advokatlort, som kun gør en pisforvirret. Gør en pisforvirret? Alt for meget papir og bare det. Står der idiot her? Ja. 2,5 til hver. Det er jo ikke så meget. Det er millioner. Det tror jeg, skal kaste op i. Kone, hun kører rundt i Mercedes, og I sidder her lige nu på første rejseminister fra Bulgarien. Og jeg bare lukker den hjælp. Du har hyret en russisk lejemorder! Du er fuld! Når nu de kan hyre en morder, hvorfor skulle vi så ikke? Ja, fordi du er ulovlig. Ulovlig? Ja, det er lige stillet. Det var kvinden i mig, og hun pludselig buller med farven. Hun er mad! Jeg hænder mere. Jeg går ned efter mænd, der ser noget smalbrus i. Var det ikke ordentligt? Hvad fanden i helvede ligner jeg, hva'? Han sprang kraftigt, men det er fandme rart at se før. Jeg vil ikke vise dem kvinder, men kæmpe store nasserigt. Mænd har da også et hul. Som ligesom er skabt til et andet, ikke også? Det ved jeg da ikke. I får da tit kreds omkring det hul, ikke? Ikke for pokker. Som sulten kat omkring en pakke lav på steg.